velkommen i dag til den her video, hvor jeg sidder med Gustav. Jeg har nok set Malocca Vlog. Hvis I ikke har, så gå ind og tjek. Men altså, der har vi købt noget slik. Jeg formoder, det er spansk slik, men altså, det skal nok passe der noget af det her, der ikke er spansk. Here we go. Hvad skal vi smage? Jeg tænker, vi starter med den her merienda. Vi lige ser her. Her kan du så se, hvad der er inde i, der sådan. Jeg ved ikke helt, om I kan se det, men der er alt muligt sådan mærkeligt noget. Okay, så er der simpelthen også bare tyggegummi med. Eller nej, det er sgu ikke tyggegummi. Jeg tænker, det er et eller andet tatovering. Det vil jeg have. Jeg ser mig det, så kan vi lige se, der er de der kiks med her. Åh, oh, de lugter ost. Hvad de dufter? Kiks. Tre. Skal du ikke smage? Det smager bare lidt. Man ryger en kiks. Nej. Stjerner. Hvad giver du? 6. 1-5, Gustav. 2. Den smager bare med almindelig kits. 2,5. Og det her er huasitos. Nej, huasitos. I kan lige prøve at se. Huasitos. Har vi overhovedet 2? Det ligner bare sådan noget at kigge. Det er galt med min, det her. Det er min. Ja, det er godt. Der er huasitos her. Det ligner bare, det er bare sådan en helt normal bar her. Prøv at se. 3, 2, 1. Det er bare kiks ind i. Den smager mega godt. Det der kiks, hvor der er sådan noget Nutella noget imellem. Det smager bare det her. Hvad giver du den, Gustav? 3. Så har vi nogen, der hedder Sugus. Og jeg har ærligt talt ingen anelse om, hvordan det her det smager. Men det er i hvert fald sin gluten og det hele, men det er bare... Mwah. Men det smager godt. Sådan her. Får vi en i rød hver. Den hedder du nok senere i dag. Ja, den hedder jeg. De lever ikke længe. Sådan, sådan ser den bare ud her. 3, 2, 1. Der møder jeg senere. Det er med kirsebær. Det smager kirsebær tyk gummi. I pink. Hvor den lækker. Det smager godt. Det smager lækker i 4. Hvem her? Bare prøv at se her. Ja, det er dem, jeg har glemt til at smage. Fresquito. Det ligner bare sådan en slikkepinde med kirsebær. Så bliver vi nødt til at prøve at smage det. Jeg kan ikke åbne den, altså. Hvad sker der? Hvad er det? Man kan hælde flormelis. Prøv at se, det er sådan en slikkepind. Så er der pulver hernede, som er... Ja. 3, 2, 1. Det smager bare sukker. Selve slikkepinden smager lidt af kirsebær, men det smager bare kunstigt af sukker. Den vil jeg gerne have. Må jeg få din? Nej. 2 ud af 5 stjerner, dem der. Jeg giver den 2.000 trilliarder. Åh, de lugter yoghurt, dem her. Prøv lige se, det er Yo Gels. Ej, man lugter helt herinde. Ja, der står så også, at det er med yoghurt flavor. 0% fedt i. Og så er det. Det ligner bare sådan... Ej, fy. Vi kender den her jordbær. Det ligner bare sådan noget skum. 3, 2, 1. Åh, den er tyk. Det smager bare rigtig kunstigt jordbær. Jeg synes, det smager fint. En stjerne. Jeg går lige ud og smider min ud. Min der er gifferen. Jeg æder den. Hvad laver du, Gustav? Står og æder lige nu og stikker. Tak fordi I så med. Ja, I må huske at like den her video, så skal I subscribe og det hele, man. I må faktisk også godt dislike den her video, hvis I ikke kunne lide den. Så bare... Bare en klam spæk, der bare ud af for meget slik. Husk at subscribe, så kommer jeg mere med. Hvis nu den her video den får én like, så vil jeg lave en video med warheads. Vi ses!